samlet her nu for at tage afsked med velfærdssamfundet. Lige adgang til social og økonomisk sikring, samt retten til at være varigt syg og handicappet. Mennesker med varig sygdom og handicap er i flere årtier systematisk blevet udsat for fattigdoms, ulighedsskabende klapjagt af politikere, medier, jobcentre og Ankestyrelsen. Nogle har valgt livet fra i afmagt over, at de på grund af nedsat arbejdsevne ikke bliver anerkendt som borgere med en værdi for samfundet. Mindst 65 borgere er døde, mens de var i ressourceforløb. En særlig hilsen og tanke skal gå til deres efterladte. Vi holder nu et minut stilhed for at ære deres minde. Af jord er du kommet. Da et politisk flertal med Anker Jørgensen i spidsen gav liv til et velfærdssamfund for alle i 1972. Til jord skal du blive. Da et politisk flertal med Anders Fogh Rasmussen i spidsen i 2001 begyndte at lave reformer, der har givet velfærdssamfundet det ene dræbende dødsstød efter det andet, helt frem til dags dato. Af jord skal du igen opstå. Når vi vælgere har sikret et politisk flertal, begynder at arbejde aktivt for, at der bliver lige adgang til social og økonomisk sikring og til velfærden for alle. Vi vælgere har magten til at genopleve velfærdssamfundet, der er for alle, hvis vi vil det nok og stå sammen. God 1. maj til alle, og slut med at slå på de syge og de små!